Ålum Brugsforening er i den situation, at vi mangler noget økonomisk støtte her nu til nødvendige reparationer, som skal laves for, at vi kan køre brugsen videre. Derudover så mangler vi også en meromsætning, som vi skal få fra jer kunder. Pengene, som vi mangler her nu, det er cirka mellem 200 og 300.000. Dem skal vi også have fra borgere i byen og borgere omkring Ålum. Dem kan vi skaffe på 3 måder. Med andre ord, så har du 3 muligheder for at støtte Lokalbrugsen Ålum. Du kan enten vælge at donere nogle penge, hvor du selv bestemmer beløbets størrelse. Du kan også vælge at låne dem som ansvarlig lånekapital. Her bestemmer du også selv størrelsen. Du får ikke nogen renter på dit lån. Du kan ikke opsige lånet. Og i tilfælde af, at brugsen lukker, så står du bagerst i køen af kreditorer. Hvis det uheldigt skulle ske, at du mister lånet, så kan du trække beløbet fra i skat. Sidst men ikke mindst har virksomheder også mulighed for at blive sponsor for Lokalbrugsen Ålum. Her donerer man et beløb, der bestemmer man også selv størrelsen. Beløbet er fradragsberettiget, beløbet tillægges moms, og så laver vi en sponsortavle eller lignende heroppe i brugsen. Alt afhængig af, hvad der er brug for i din virksomhed. Med hensyn til at øge omsætningen kan det gøres på flere måder, men et simpelt regnestykke vil være, at hvis vi alle sammen løfter i flok, det vil sige, hvis vi tager ca. 150 husstande, der kan købe for 300 kroner mere hver måned i Lokalbrugsen Ålum, så vil det løfte omsætningen så meget, at vi får en forholdsvis sund økonomi, så vi selv kan spare sammen til fremtidige investeringer. Derfor støt Lokalbrugsen Ålum for vores allesammens skyld. Skal jeg smile?